tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammers hus, kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år, nu har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre, end verden af i går. Hej og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi er nået til program 40. Det er det sidste program i hele serien. Vi sender fra Nationalmuseet, og i dag handler det om fremtiden. Fremtiden, ja, det er alligevel lidt af en udfordring at tale om den. Vi er nået hele vejen igennem vores tidshjul. Vi er nået til fremtiden. Hvem ved, måske kommer der en istid igen. Det kan også være, den kommer om 10.000 år. Vi får se. Ingen kan vide det. Måske er historien en lang linje, måske er den faktisk et hjul. Men ingen ved, hvordan fremtiden bliver. Men folk har altid prøvet at gætte på det. Da jeg var barn, der havde min far og mor en bog, der hed År 2000, hvad så? Der var der nogle kloge mennesker, der prøvede at gætte på, hvordan fremtiden ville blive om 27 år. Måske ville vi rejse ud i rummet. Måske ville vi flyve rundt i mærkelige rumsonder. Måske ville vi bo på havets bund. Det kunne også være, at hele verden blev en kæmpestor by, sådan at hele kloden var fuld af veje og huse, og der ikke var mere natur tilbage. Det var ikke til at vide, men alle de mange tanker om, hvordan fremtiden blev, synes jeg var mega spændende at læse om. Der står også i den her bog, at måske så ville kassettebånd være noget af det allermest brugte i år 2000. Det er sjovt i dag at læse, hvordan man for 27 år siden har troet, at tiden ville være i dag. Jeg har bedt nogle børn prøve at tegne, hvordan de tror, fremtiden bliver. Og prøv lige at se, hvad for nogle fine tegninger, der er kommet ud af det. Her er Paulas tegning, og Paula, hun har tegnet et stort, flot hus her, der skal jo være plads til mange mennesker i fremtiden. Penge, det bliver der ikke noget af, for man betaler jo med mobiltelefonen. Det gør vi jo allerede nu. Og se så her, elefanter i Danmark. For der kommer jo klimaforandringer, og det bliver varmere, så hun tror altså, der kommer elefanter i Danmark. Så er der Frederik. Ja, han tror, at Andreas Mogensen lander på Mars, og det er lidt af en flyvetur, Andreas Mogensen skal ud på, hvis han skal rejse så langt væk. Her har vi Esters tegning. Hun har tegnet en flyvende bil og noget ild og en talende flagermus. Og så er der Axel. Han har tegnet denne her fine tegning. Prøv lige at se. Axel tænker, at det skal være nogle mega høje huse for at være plads til alle de mange, mange mennesker, der kommer til at være på jorden i fremtiden. Og så har han skrevet trafik, for der bliver masser af trafik, og det er der jo allerede. Se, trafikken kommer til at foregå i luften. Der er en flyvende alien og flyvende sko og en UFO. Ja, der er alle mulige flyvende væsner, og så er der et lyssignal oppe i luften. Fantastiske tegninger. Du kan jo selv prøve at tegne, hvordan du tror, fremtiden bliver. Det kunne også godt være, man måske i fremtiden kunne komme til via computeren og snakke med nogle historiske personer. Det tror jeg da egentlig. Det tror jeg faktisk lige, jeg vil prøve. Det kunne være lidt sjovt, hvis jeg kunne få den her computer til at... Brum, brum, brum. Jeg prøver lige at se. Måske kan man skype med nogle historiske personer. Hvem skal jeg skype med? Hvem skal jeg skype med? Nu ved jeg det. Valdemar Sejer. Valdemar Sejer. Hallo? Hallo? Er det Valdemar Sejer? Ja. Ja, det er Valdemar Sejer. Ja, hej. Valdemar Sejer. Det er fra Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi er i gang med et eksperiment, hvor vi prøver at skype med fortiden. Nå, hvad sagde du? Skyper? Har det noget at gøre med heste?
Nej. Det går ud på, at man taler igennem en skærm, altså fra en computer, som er købt i nutiden. Jeg købte den sidste år i 2016. Hvad? 2016? Jamen, det er jo om 780 år. Nemlig. Jamen, det er super smart. Altså, på den måde, så kan man jo tale med hinanden, altså selvom man lever på forskellige tidspunkter. Jamen, det er jo umuligt. Niks. Det er den rivende udvikling, du ved. Altså, forskning og udvikling har gjort det teknologisk muligt at samtale på tværs af historien. Nå. Jamen, kan de så ikke lige fortælle mig, hvordan det gik efter vores korstog til Estland? Blev borgen ved med at hedde Tallinn? Åh, ja. Og esterne, ja, de blev også ved med at være kristne. I hvert fald mange af dem. Nå. Nå, det var godt. Ja, ja. Ja, for Estland hører vel stadig under Danmark? Nej. Det gør det faktisk ikke. Hvad? Jamen, vi erobrede jo Estland! Ja, ja. Men der er sket meget siden. Estland har både været tysk og russisk og... Russisk? Åh, oh, nej. Jamen, hvad så med det danske flag? Altså, det, der faldt ned i hovedet på os i 1219, ja, det har I da forhåbentlig stadigvæk. Åh, okay, ja. Dannebrog. Ja, ja. Ja, det har vi endnu. Ja. Ja, ja, prøv. Valdemar Sejr. Prøv selv at se her. Vi har det endnu. Åh. Oh. Ja. Og det var godt. Ja, så var det jo ikke helt forgæves, at vi tog på korstog til Estland. Nej, nej. Altså, selvom I nok gik lidt voldsomt til værks, altså, så der findes altså en have midt i Tallinn i dag, og den hedder Den Danske Konges Have. Nå. Nej, altså, jeg er ikke blevet glemt. Nej, det er du altså ikke. Du har fået en fin plads i Danmarks historie. Nå, de der. Nu må jeg altså løbe. Jeg skal hen og slå nogle herremænd til ridder. Vi tales ved. Farvel. Okay. Jamen, hej, Valdemar Sejr. Det gik jo meget nemt. Ej, jeg har lyst til at prøve igen. Hvem skulle jeg prøve at skype med nu fra historien? Hvem skal det være? Hvem skal det være? Erik Klipping eller... Ej, nu ved jeg, hvem det skal være. Ha, det skal være min store helt, Grundtvig. Ja, jeg prøver lige at se, om det kan lykkes at få Skype-forbindelse. G-R-U-N-D-T-V-I-G. Hallo? Har vi forbindelse til Grundtvig? Ja. Grundtvig her? Ja, altså det her, det er en Skype-samtale fra 2017. En hvilken samtale? Skype, altså vi taler sammen på tværs af tiden. Jamen det er jo fremragende, så længe det fremmer det levende ord. Ja, det gør det helt bestemt. Ja, jeg går jo ind for folkeoplysning. Jamen der er masser af oplysninger at få gennem Skype. Man kan både tale sammen, både med hinanden og med hele verden. Det lyder pragtfuldt. Har de hørt om den nye grundlov fra 1849? Ja, den har jeg altså hørt om, men den er altså ikke helt så ny endda. Vi skriver altså år 2017 nu. Er det sandt? Jamen, hvad er der så sket med mine salmer? Har nogle af dem overlevet? Ja. Ja. Jo, de er den, der har flest salmer med i den danske salmebog. 163 helt præcist. Plus 90 gendigtninger. Åh, det lyder godt. Jamen, så må de passe på dem selv, unge mand. Tak i lige måde, Grundtvig. Ja, hej. Jeg er slut her fra Grundtvig. Det var da egentlig meget sjovt. Nå, men i forhold til, hvad der kommer til at ske i fremtiden, så siger alle jo, at der kommer selvkørende biler. Ja. De er faktisk allerede opfundet. Man skal bare lige have dem testet for at vide, om de også fungerer helt godt nok. Og så siger man, at der kommer droner, som kan flyve mad ud, så man kan få bragt sin pizza af en flyvende drone. Eller måske kan man få bragt sådan noget mad, som du kan se her. Sådan noget fremtidsmad. Der kommer nok også internet i lygtepælene. Så kan man være online alle steder og ordne alting med sin mobiltelefon. Lås døre op, betale penge og bestille alt, hvad man overhovedet har brug for. Og fremtidens hus, ja, det kommer måske til at se sådan her ud. Måske kommer vi alle sammen til at have robotter, og måske kommer vi til at kunne overvåge hinanden hele tiden med vores mobiltelefoner og computer. Men det kommer selvfølgelig også an på, om vi vil have, at vi skal kunne det. For med enhver ny opfindelse, der hører jo også tanken om, hvad man vil med den. Vi kommer nok også til at leve en vis del af tiden i en digital, virtuel verden. Og i det hele taget, så kommer vi nok til at leve længere.
mange firmaer, også danske, opfinder ny medicin og nye lægemidler, som kan forlænge vores liv. Novo Nordisk hjælper mod sukkersyge, og firmaet Coloplast har opfundet fantastiske poser og plaster og bandager, som kan hjælpe syge og ældre. Vi bliver også bedre og bedre til at leve sundt, ryger for eksempel ikke nær så meget som i gamle dage, og dykker mere motion og passer meget mere på vores krop. Det hører også med, at der kommer flere og flere robotter, som klarer det hårde knoklearbejde. Så behøver vi ikke at slide så meget i det, som vi har gjort før. Og vi kan sikkert godt finde på noget smartere at bruge vores tid på. Om vi virkelig kommer til at bo på havets bund, eller flyve ud i rummet til andre planeter, ja, det er altså ikke til at vide. Men vi bliver i hvert fald nødt til at passe på vores jordklode og på naturen. Om vi skal forurene mindre, eller om vi skal satse på, at vi kommer til at opfinde noget nyt, så jordkloden bedre kan klare sig, det ved jeg ikke. Men jeg tror, vi bliver nødt til at gøre noget og passe godt på jorden. Ellers så risikerer vi nemt at drukne i affald. Vi har faktisk sendt vores reporter ud for at prøve at finde ud af, hvordan det vil gå i fremtiden. Og jeg ved ikke, hvorhen fremtiden er. Men reporter, er du med os? Ja, Sigurds Danmarks historie har prøvet at rejse ind i fremtiden. Man kan vide, hvordan fremtiden bliver. Sådan her måske. Hvor er det bare dejligt, at vi er blevet naturmennesker igen. Ja, det er da også den eneste mulighed nu, hvor internettet gik ned i hele verden. Men det gør der heller ikke noget. Altså, så har vi det bare ligesom i stenalderen igen, ikke? Det er så hyggeligt. Ja. Eller sådan her måske. Eller sådan her måske. Endelig blev enige om at være enige om alting. Ja, det hele. Ja. Det gjorde vi. Altså flygtningekriserne og miljøproblemerne er i krigen. Ja. Nej. Ja, det er fantastisk. Det er simpelthen så godt. Ja, det er ikke til at vide, hvordan fremtiden bliver. Man har jo lov til at gætte. Og det kommer også an på, om vi skal tro på denne her utrolig sjældne film, vi skal se nu fra 2078, hvor verden var ved at drukne i skrald. Der var simpelthen så meget skrald i verden, at hele verdens befolkning blev nødt til at flygte til andre planeter i raketter. Kun 4 mennesker blev tilbage. De var blevet glemt. Stop! Hey, hey, hey! Stop! Stop! Her er de 4 eneste mennesker, som blev efterladt tilbage på jorden i en dynge af affald. Ej, vi blev efterladt! Oh, Gud. Ja, come on, vi finder ud af noget! Prøv lige at høre her, vi bliver simpelthen nødt til at gå noget mad, ellers dør vi jo i slut. Vent lige, folks, stå lige stille, ikke? Hvad? Lige, vi skal have det her på Facebook, så de kan se, hvad der sker, ikke? Hvem skal se det, der ikke? Mm. Hvordan ved du så, det var? Det ved jeg da! Ved du da ikke noget om? Så, smil! Der er ikke noget, det er ikke så nemt for de 4 at blive enige om, hvordan de skal klare sig i den nye verden. Hvordan skal de få mad? Og skal man passe på naturen, når der alligevel er så meget skrald? Du kan ikke bare smide med bæret! Det er lige meget. Der er skrald over det hele alligevel. Sådan kan man simpelthen ikke sige det, vel? Altså, hvis ikke vi alle sammen ligesom prøver på at passe på naturen, så går det fuldstændig galt. Ikke? Altså, og hvad bliver du nødt til at starte med sig selv? Ja. Ej, hey, helt ærligt. Hold lige op med at skændes. Vi skal nok finde ud af det. På en eller anden måde. Ikke? Okay, vent lige lidt. Kan du ikke smide den der yoghurt igen? Nej. Vi skal lige have en selfie med det. Kom nu. Ej, men der er ikke nogen, der ser det. Det kan du ikke vide. Det så, okay. Det så mega fedt ud. Kom nu. Okay. Klar? Ja. En ting, mennesker har været nødt til at forholde sig til hele vejen gennem historien lige siden stenalderen er, hvordan får vi mad? Se! Jeg har dyrket mine egne grøntsager! Jeg er blevet selvforsynende! Ja,
hvis man gider spise de der knolde der. Hvad skulle man da ellers gøre? Du kan så bare ringe til en, og bestille en pizza, det gør jeg. Så trykker jeg ind her, og så bestiller jeg en pizza fra det nye robotpizzeria, der slet ikke bliver bestyret af mennesker. Og så kommer der en drone med pizza, og den flyvende drone kommer, det kommer her. Prøv at se. Det der. Er det mon flyvende dronepizzaer, eller er det hjemmedyrkede gulerødder, der er fremtiden? Ja, ja. Okay. Undskyld. Jeg tænkte på, om du ikke ville sende den der video til mig, så giver jeg mad. Og hvor meget kommer de sociale medier til at fylde? Ja, så behøver vi heller ikke at bruge nogle penge. Altså, ved I hvad? Jeg behøver slet ikke noget mad. Så længe der bare er kærlighed og fred i verden. Peace, love and understanding. Man kan også bare lukke øjnene for det hele og synge en sang. Ja, det har altid været nemt nok for folk at leve sammen, hvis de ellers kunne blive enige om, hvordan de skulle leve sammen. Men det har til gengæld ikke altid været lige nemt at blive enige. Hey, nej! Du lander dig ind på mit område. Dit område? Ja. Hvem siger det i dit område? Grænsen går her. Lige her, du. Grænsen? Det er mit. Mennesker har næsten altid sat grænser. Det ville da være bedre, hvis vi bare kunne dele som det hele, ej, vil det ikke? Nej, ja, det her, det er mine grøntsager. Jeg har faktisk selv dyrket dem. Hvad gør vi egentlig, hvis nettet forsvinder, eller går ned, eller så kan jeg ikke bestille pizza, altså? Nej, og så ligger jeg det på Facebook, ikke? Det bliver en mega sjov video af dig, der ikke kan få noget med. Og hvad nu, hvis al strøm forsvandt? Hvad vil det betyde? Det kunne ikke være sjovt. Jo, det kunne være sjovt. Ingen aner, hvordan fremtiden bliver. Men ved du, hvem der bestemmer det? Det gør du. Du er jo nemlig selv en del af historien. Og det er ikke lige meget, hvad du gør. For alt det, du gør i dag, er historie i morgen. Alt det, du gør i dag, er historie i morgen. Alt det, du gør i dag, er historie i morgen. Slægt skal følge slægters gang. Det sad ingen mand og sang. Det som dine forfædre har givet, kan du bære videre i liv. Historie i morgen. Alt det du gør i dag er historie i morgen. Hils på verden, smil til den. Tit så smiler den igen. Alting breder sig som vandets ringe. Kan din fremtid bringe. Alt det du gør i dag er historie i morgen. Alt det du gør i dag er historie i morgen. Alt det du gør i dag er historie i morgen. Historie i morgen. Alt det du gør i dag er historie i morgen. Alt det du gør i dag er historie i morgen. Alt det du gør i dag er historie i morgen. Fremtidssmuk lys.
lys og klar. Ja, tak til vores reporter her for sidste gang. Og det er nemlig rigtigt. Alt, hvad du gør i dag, er historie i morgen. Så, nu har jeg fortalt dig hele Danmarks historie. Jeg har fortalt om guldhornene. Jeg har fortalt om solvognen. Jeg har fortalt om Pollock-chokoladen og om Rasmus Klump, om Jørgen Klevin og om Lego-klodserne og om Salmenbogen og om højskolen og alt muligt andet. Nu må vi se, hvad der sker. Kan vi mon holde fast i det fællesskab, vi har bygget op i det her land? Jeg tror i hvert fald, det er vigtigt, at vi husker, at vi er en del af en større sammenhæng. Vi er en del af verden, og meget af det, vi sætter pris på, det kommer faktisk ude fra verden. Husk på, ægtepigen kom fra Tyskland, tordenskjold kom fra Norge, kaffen kom fra Afrika, burgeren kom fra USA. Meget af det, vi er glade for, kom ude fra verden. Kun hvis vi er åbne over for verden og over for andre kulturer og alt det, der rører sig rundt i hele verden, så kan vi skabe en god og lys fremtid. Det tror jeg til gengæld også, vi kan. Især hvis vi også husker det, man kalder de danske kerneværdier. At vi tør tro på hinanden, at vi gerne vil hjælpe hinanden, og at vi har tillid til hinanden. Og hvad så? Slutter historien så her? Nej, det gør den selvfølgelig ikke. Som du kan se, så er historiehjulet jo rundt. Det fortsætter og fortsætter. Og hvem er det mon, der skal bestemme, hvordan fremtiden bliver? Ja, det er selvfølgelig dig. Så vil du være med til at lave en god fremtid sammen? Slut her fra Nationalmuseet. Slut på Sigurd fortæller Danmarks historie. Hvad med dig? Hvordan synes du, fremtiden skal være? Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus. Kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år. Nu har charme.